Velkommen til. Jeg skal fortælle en lille historie om en mand. Han har sin kone, og hende har I hørt om tidligere omkring sin englevinger. Manden havde nogle problemer med skulderen. Udover at han har været hos en coach, hvor det gik af helvede til, så har han nu kommet over til mig. Vi har så gået igennem nogle øvelsesteknikker på, hvordan er det, du kan træne din skulder. Og det er jo meget vigtigt, fordi at skulderen det er altså noget, vi bruger til hverdag også. Så den laver rigtig meget, så den får sjældent lov til at slappe af. Men han skulle lave det. Så han har fået at vide, at han skulle sidde sådan på en bænk, og så skulle han løfte op og så ned sådan her. Hvis man har en sund skulder, og der er ikke noget galt med den, så kan man godt gøre det. Udfordringen er, at når du roterer din skulder så meget ud af her, så ligger du også, kan man sige, i forhold til dine knogler, så ligger du meget tæt på. Det kan godt lave en gene, faktisk. Så det jeg sagde til ham, det var, at han skulle tage armene, i stedet for at tage dem her, så skulle han tage dem her. Så han kører op, og han må gerne dreje dem op i luften, så han kommer op over sig, men på vej ned skal han lige rotere en lille smule, så albuen kommer foran ham igen. Så til trykket ligger her, og så drejer vi om, så vi rammer siden heroppe. Da vi sad til første træning sammen, der kunne han løfte 1 kilo, 2 kilo. Seriøst. Det var første træning, hvor jeg tænkte, det kan da ikke være rigtigt, var. Sådan, altså havde han jo rimelig stærk. Men den der, han sad bare, han kunne ikke løfte mere end 3 kilo. Fordi at det gjorde som sundt. Og jeg tænkte, det er sgu ikke godt. Så vi lavede nogle træningsteknikker på ham, på hvordan vi skulle ramme forskulderen, hvordan vi skulle rotere, og hvordan vi kunne gøre det, uden det gjorde ondt. Og jeg kan fortælle jer, den dag i dag, der sidder han stolt med 16 kilo. Det er så flot. Det skider jeg på. Og det er altså ikke mere end et måned siden, halvanden, at han kun kunne løfte 2-3 kilo i skulderpres med smerte. Nu løfter han altså 16 kilo og kunne godt løfte tungere, men der er selvfølgelig noget mentalt i det stadig, der de skal. Men han presser sig selv stille og roligt opad. Så det var en fantastisk historie. Hvis du også føler, at du har nogle problemer med skulderen eller andre steder på kroppen, hvor du tænker, at Tommy, kan du ikke lige hjælpe mig med det her, fordi jeg har også et problem. Jeg har også en overbelastning, eller det er også ondt, når jeg drejer. Kan du ikke lige prøve at vise mig nogle gode teknikker? Så skriver du til mig, og så tager vi en session sammen, 1 til 1, og så viser jeg dig teknikken fuldstændig, sådan som du skal lave den, og så kan du også lave den perfekt, og så undgår vi nogle skader og nogle smerter. Skriv til mig.